Hvad er det? Hvad er det? Lam. Ja, der er et lam. Ja, og ovenover er der en gris. Hvad for en skal vi tage først? Og der er også en... Skal vi tage koen? Stille og roligt. Nej! Vi prøver igen. Åh nej! Prøv at kigge ned på den. Prøv at kigge ned på den. Hvad sagde den? Ja, den sagde mu. Hvad sagde den? Ja, det gjorde den nemlig. Og nu kommer lille grisebassen. Ja. Prøv at kigge. Kig, kig, kig. Hvad er det? Ja. Skal du lege mere? Du vil gerne lege mere. Du skal bare lige trykke. Prøv at sætte. Prøv at trykke på det. Mm-hmm. Ja. Kæft, du er god. Så skal du rykke tingene igen. Ind og tage fat på den. Ja, du skal rykke den helt derover. Prøv at tage fat på den der. Ja. Hvor er du god. Skal jeg hjælpe dig? Ja. Så tag dine fingre op. Den er fræk, den ko.